17 dage, 2 timer, 49 minutter og 29 sekunder. 26, 25, 24. You get it. Er der til, at VM starter? Denne hjemmeside, den skal vi ikke bruge til noget. Og hvis du er forvirret over, hvad det er for en hjemmeside, jeg er inde på, så det er holdet.dk, hvor du kan spille VM Manager. Jeg lavede en video med det her i går på min gaming-kanal, hvor jeg samtidig lavede en gruppe, som folk kan join. Der er allerede sådan næsten 500, der er med i den. Så hvis du sidder på den her kanal, ikke har subscribet til Shadowco Gaming, gør det. Og hvis du kan se videoen, gør det. Og hvis du allerede har lavet et hold eller ikke har lavet et hold, men gerne vil lave et hold ind på holdet.dk, så gå ind og gør det og meld min eller tilmeld min gruppe. Der er informationer altså noget om det i min video fra i går på JK Gaming. Men jeg er lidt under 3 uger til VM starter. De forskellige trupper er stille og roligt ved at blive annonceret. Danmarks bruttotrup blev i går cuttet ned til 27 personer. Det vil sige, at der er stadigvæk 4 spillere, der skal sorteres fra. Jeg skal ikke udtale mig for meget om hvem der er røget fra, eller det kan jeg godt, men hvad jeg synes om det. Det vil hurtigt ende galt, lad os bare sige det sådan. Der er i hvert fald mange delte meninger omkring Oda Hayarates beslutninger, og det er der helt sikkert også omkring mine beslutninger i løbet af den her video. For i dag, der skal jeg gætte på, hvordan VM kommer til at forløbe. Det bliver ikke sådan, at jeg skal sidde og gætte alle kampe, jeg skal bare gætte, hvilke to hold, der går videre, som etter og toer. Og så udregner den her hjemmeside, jeg er inde på, udregner så, hvem man skal møde i knockout, og så skal jeg gætte på, hvem der går videre der, og så når vi hele vejen til finalen. Oh yeah! Lad os bare hoppe ud i det. Det er også kun blevet efterspurgt i sådan et halvt år nu, så jeg tænkte, det var på tide, at jeg opfyldte jeres krav. Vi er inde på The Telegraph. Link i beskrivelsen, hvis du selv vil lave det her. Du skal godt nok have en bruger. Du kan bare connect til Facebook. Det var egentlig meget simpelt. Men ja, link i beskrivelsen, hvis du selv vil prøve det her. Og så gik godt til at ligesom så Russia 2018, og så alle de forskellige grupper. Så skal man bare gætte på, hvad der går videre. Og så nedenunder, så kommer der så knockout og sådan noget videre. Men vi starter selvfølgelig med grupperne. Så ja, lad os hoppe ud i det. Gruppe A består af Rusland, Saudi-Arabien, Egypten og Uruguay. Ja, så er VM ligesom engang en banger-gruppe. Det virker altid til, at værtsnationen, som selvfølgelig altid er i gruppe A og altid først til seedet, har en okay nem lodtrækning. Denne her gruppe ved jeg ikke, hvordan kommer til at forløbe. Det kan jeg lige sige om alle grupper, men et hold, man aldrig rigtig ved noget med, fordi de har på dagen verdens bedste fodboldspiller. Er Egypten i Mohamed Salah? Hvem bliver Mohamed Salah klar? Det ved man ikke. Og hvis han bliver klar, han tager helt fedt og kan leve op til det niveau, han har gjort gennem sæsonen. Det ved man ikke. Og han samtidig god, når han ikke har spillere som Firmino, Mané og så videre på holdet. Det ved man heller ikke. Jeg siger, at det er Egypten ikke. De har en fremragende fodboldspiller, Premier League, Mohamed. Man kan ikke komme udenom, at han godt kunne gå hen og vinde Ballon d'Or, hvis han fortsatte den her form. Men nok om Mohamed Al-Nani. Jeg har en god fidus til Uruguay. Jeg synes, de har en utrolig solid defensiv. Mosulea, Godinji, Menes, de der tre dernede. Op foran har du Cavani og Suarez til at lave dine mål. Det er et hold, der skal kunne gå langt i den her turnering. Så det siger vi, de gør. Vi siger i hvert fald, at de går videre fra den her gruppe som etter. Jeg kan ikke se Saudi-Arabien overhovedet få et point, for at være helt ærlig. Rusland på hjemmebane skal kunne slå et hold som Egypten. Måske køre Uruguay rent bord, det tror jeg ikke, de gør. Men så længe de har ligesom hjemmebane fordelen, de er heller ikke et dårligt hold, så jeg giver andenpladsen til værtsnationen fra Rusland. Det betyder, at Uruguay 1, Rusland 2 og Saudi-Arabien og Egypten ude. Gruppe B, nu begynder det lige noget. Det er her, vi får de der nationer, hvor vi tænker, drømmekampe allerede i gruppespillet. Portugal, Spanien, Marokko og Iran. Ej, okay, Iran i hjælp ikke der. I hvert fald Portugal og Spanien er jo en drømmekamp. Men der er altid det der hold, der flopper. Hvis man ser bort fra England selvfølgelig. Alene det, Holland og Italien ikke er kvalet, er selvfølgelig ikke godt. Men til selve slutrunden er der ofte et hold, der ikke gør det specielt godt. Jeg har en fidus til, at det godt kunne gå hen og blive Spanien i år. Jeg tror dog, deres gruppe er lavet sådan, at de kan ikke rigtig undgå at gå videre. Så gode er Marokko simpelthen ikke. Hvad har de? Benatia. Men overraskende nok, så vil jeg faktisk at sige, at jeg vælger ikke Portugal specielt højt. Jeg synes, de kører for meget på Ronaldo. Men jeg vælger faktisk at sige, at Portugal ender etter. Og det er fordi, at jeg gider ikke bare tage det oplagt, jeg siger Spanien 1, Portugal 2, og så køre det oplagt igennem det hele. Jeg vil gerne prøve at tage noget, ved ikke alle andre tror. Og jeg tror, alle forudsiger, at Spanien vil vinde den her gruppe. Og hvis alle bare siger det samme, så er det ikke unikt, at jeg laver den her video. Så kan du lige så godt lave den i stedet for. Det kan også være, du har lavet den, Madsen, hvis du ser med. Men med Iniesta, der er sådan stopper, de har ikke rigtig nogen angriber, der kan lave mål. Det er primært der, mit fokus ligger. Sådan en som Iniesta, der har været en VP i så lang tid, er så også kommet op i alderen. Og det er der mange spillere fra Spanien, der. Men ja, de har verdens bedste målmand, de har verdens bedste midterforsvar. Og David Silva er fuldstændig vanvittig på dagen. Og det ligner også bare, at de skal vinde gruppen, og det ligner, at de skal nå langt. Men jeg vælger bare at sige, på noget nyt, Spanien ender 2. Og nu kommer vi ned, hvor det bliver, jeg ved sjovt ordet, det er Danmarks gruppe. Oh boy. Gruppe C. Vi kan lige så bare gøre sådan her. Frankrig går videre. Etter. Sikkert rent bord. Hvis Frankrig smider point til Peru eller Australien, som gør, vi ikke går videre, så skal jeg have en snak med Lacazette. Og han er ikke engang udtaget. Danmark har en chance. Danmark har en kæmpe chance. Peru har deres stjernespillere anfører en eller anden ude med karantæne i lang tid. Australien kan ifølge mig bare ikke følge med på det her niveau. De har kun Tim Cahill, og han er alt for gammel til, at han kan blive ved. Vi skal slå Australien.
Men det skal Peru også. Spørgsmålet er Peru-Danmark. Det bliver en vanvittig kamp. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, så er det faktisk åbnings, eller den første kamp, vi har i gruppen. Peru, Australien og så Frankrig. Den her kamp mod Peru kommer til, altså hvis vi åbner ud med at tabe den kamp, så kan jeg ikke se at gå videre fra gruppen. Så det er så vigtigt, at vi kommer rigtig godt fra start. Med Christian Eriksen på holdet, så kan alting ske. Vi har en klasse målmand i Kasper Schmeichel. Forsvaret er jo godt. Vi ved bare ikke rigtigt, hvem der skal spille, og det er sådan det eneste problem, vi har. Vi ved, som Kjær skal spille. Dalsgaard på højre bak, og der skal ikke komme nogen skadesproblemer nu. Og så bliver det nok AC og ikke Bjelland, selvom vi køber meget med Bjelland, fordi han er venstre benet. Og så stryger Larsen på venstre bak, selvom han er højre benet, fordi han har ikke valgt at udtage Domisi. Jeg ved ikke, om det er det rigtige valg. Det er det nok ikke. Midtbane, det bliver vel Delaney, Kvist og Eriksen, og ja, jeg sagde Kvist. Fordi jeg tænker, at hvis du allerede nu vælger at skulle tage Daniel Vaz fra, så må det simpelthen være et bevis på, at du har så meget tillid til William Quist, at han skal starte. Og han har også startet hele vores kvalifikationer til, og han har erfaringen. Og han har også studeret Højbjerg fra, så det bliver Delaney Quist. Og så Eriksen foran dem. Og de tre forreste, ingen anelse, sidste venstre. Det bliver nok Nicolai Jørgensen i midten, og så Yusuf eller Cornelius der højre. Og det er offensivt, der frygter for, at vi ikke rigtig kommer til at lave målene, så vi skal stole på Christian Eriksen. Men jeg laver ikke den her video og siger, jeg tror ikke, Danmark går videre. Selvfølgelig tror jeg, Danmark går videre. Du har bare hjertet på det rigtige sted, når du sidder op til et VM. Du bliver nødt til at tro på dit hold, medmindre du selvfølgelig er fra Australien. Vi siger, at Danmark går videre, og så lukker vi den der. Jeg håber virkelig ikke, at der er nogen af jer, der er uenige med mig. Jeg håber, vi alle kan være enige om, at vi tror på Danmark. Det kan godt være, at vi har en frygt for, at William Quist skal spille. Men det kan også være, at William Quist er det rigtige valg, uden vi ved det. Han har trods alt langt mere erfaring end Nørgaard, Vaz og Højbjerg. Man kan så diskutere, har han mere erfaring end Vaz, fordi Vaz aldrig får chancen. Måske, men det snakker vi ikke om. Gruppe D i Argentina, Island, Kroatien, Nigeria. Det skal bare være lige til. Jeg ved godt, der skal komme overraskelser, men det skal være lige til. Argentina skal vinde den her gruppe nemt. De har så god en offensiv, at de burde lave så mange mål, at det kunne være umuligt for hold som Island, Kroatien og Nigeria nærmest et point fra dem. Men ellers, faktisk en spændende gruppe, fordi Kroatien ved man aldrig rigtigt, hvor de har, fordi nogle gange så er der sådan uenighed på holdet. Modsat Island, der er et hold, hvor alle nærmest bare de kæmper for hinanden. Og Island lavede overraskelsen sidste gang, slog England ud. Så det var sjovt, hvis de kunne gøre noget sjovt igen. Jeg kan ikke se dem gå videre, det også. De har godt nok slået Argentina før, men jeg kan ikke se dem gå videre. Det må være ærlig om. Jeg vil gerne sige, at Island skal gå videre og ligesom bringe det her skandinaviske høje humør og sådan noget. Men jeg ved godt, at Island har nogle gode spillere, men de har ikke Luka Modric. Så derfor så siger vi, at Kroatien går videre. De har også en spiller som Mandzukic så foran, som kan afgøre kampen alene. Så vi siger Kroatien videre som toer. Gruppe E. Inderne er der heller ikke rigtig nogen tvivl om. Der er selvfølgelig pres på Brasilien, og efter måden de rykkede sidste VM på med 7-1. Ja, ikke helt god. Utrolig meget pres på dem til at gå hen og levere nærmest til at vinde det hele. Neymar er blevet bedre siden sidst. Nogle af de unge spillere har fået mere erfaring, Gabriel Jesus og så videre. Så det skal videre som etter. Presset ligger reelt set nok mest på Schweiz, fordi de ligger højst på ranglisten. Costa Rica leverede rigtig godt til sidste VM, men jeg tror også det er det. Jeg kan ikke sige, at Costa Rica gør det to gange i træk. Og de kørte også bare på rutinerede kræfter den gang, nogle af dem er ovenikøbet stoppet. Og Serbien, jeg ved ikke rigtig, hvad man skal forvente af dem. Jeg kunne godt se dem gå videre i stedet for Schweiz. Men Schweiz er jo vist sådan et land, som er utrolig godt velspillet sammen og sådan noget. Men de har så vist altså altid en ret nem gruppe, når de skal kvalificere sig til ting. Så det er som om, det aldrig rigtig bliver testet nok. Jeg siger dog alligevel, at Schweiz går videre. Og så med det briste eller bedre. Gruppe F, der har vi Tyskland, Mexico, Sverige og Sydkorea. Endnu en gang en spændende gruppe, der kan byde op til nogle gode kampe. Tyskland igen, lad os bare sætte dem til at gå videre. For de skal gå videre, de skal nå langt, og sådan er det bare. Mexico, Sverige, Sydkorea. Hvem bliver nummer to? Jeg har en fidus til Sverige. Jeg ved ikke, hvad det er, om det er det der, nu skal vi holde sammen i Skandinavien, halløj. Men jeg er spørgsmålet, hvorfor folk de taler Mexico så meget op. Og jeg ved godt, sådan er god, men sådan kan simpelthen ikke carry Sydkorea, den er ikke til at tro på. Sverige har altså slået Italien ud, velspillende over to kampe, solide defensiv, kreative kræfter i Emil Forsberg op foran, dog ingen Zlatan. Det bliver sjovt at se, så jeg ved ikke rigtig, hvem der skal lave deres mål. Gør ud fra Marcus Bav, han spiller. Jeg vælger at sige Sverige går videre, mest fordi det også er ønsketænkning. Jeg ved godt, at det spiller som Lozano og sådan nogen, at folk forventer meget af det her Mexico-hold. Men det er også en spiller som Lozano, det var hans første VM, så hvor meget kan han gå ud og præstere. Tænker ikke det helt store, der er utrolig meget pres på knægten. Sverige kører efterhånden på rutinerede kræfter. Og så med enkelte spillere, som kommer nedefra. De har en utrolig god ungdomsrække, men de er så bare sindssygt gode. Gruppe G. Hold nu kæft. Kan England rent faktisk ødelægge det for sig selv her? Det tror jeg ikke, de kan. Det er en interessant gruppe, fordi England og Belgien skal jo gå videre, og det er facts. Men plejer det ikke at være to hold, der altid underpræsterer? Nu må det være Belgiens tid, okay? Belgien skal jo videre. De har den vildeste offensiv, sindssygt midtbane, selv uden Nangolan. Og så det vildeste forsvar og en god målmand i Courtois. Det kan ikke gå galt for dem. De kan det for England. Men ikke til Tunisien og Panama, det er ikke der tror på. Så England 2. Hvis England ikke går videre, så ved jeg ikke, hvad jeg skal sige.
Gruppe H, Polen, Senegal, Colombia og Japan. Aldrig undervurderet Japan til VM. Vel, Thomas Hansen. Polen er et godt hold, men Danmark har slået dem 4-0. Colombia er et fremragende hold, men det er som om, at deres topangriber sådan begynder at ikke at være top mere. Jackson Martinez, Kina, Falcao, Farrell. Og Ramos Rodriguez er ikke så god, som han var for 4 år siden. Jeg ved ikke, hvad Senegal har, udover Koulibaly og Mané. Det er også fint nok at have de her kræfter. Individuelt kan de gøre ting og sådan noget. Japan må ikke kunne gøre noget overhovedet. Så kort sagt, vi siger, selvom at ja, Polen er ikke det bedste hold, så kan de på dagen bare rive et resultat hjem, hvis de skal bruge det. Så derfor er Polen 1 og Colombia 2. Og så får vi nogle 8-dels finaler, tror jeg, der ser sådan her ud. Lad os hoppe ud i det. Uruguay, Spanien. Og jeg har tippet Spanien til at gå videre, men jeg ved ikke, hvor meget jeg kan forvente af dem. Men de burde slå et hold som Uruguay. Det er nok, det er to hold, der er utrolig gode defensivt. Uruguay har så nok en bedre offensiv, men i form af at skabe chancer er Spanien bedst. Til at holde på bolden, erfaringmæssigt er Spanien bedst. Så jeg siger Spanien til at gå videre, men det er nok også endestation. Jeg ved ikke, hvem de skal møde. Det finder vi ud af. Rusland, Portugal. Jeg overvejer lidt overrasket her, og så siger Rusland, fordi så gode er Portugal altså heller ikke. Og Rusland har hjemme, bane, publikum, det hele. Så lad os prøve at overraske, lad os tage noget nyt og sige, at Rusland går videre. Frankrig, Kroatien, det skal man walkover realitet. Frankrig skal gå videre. Ja, ej, vent. Hvis vi går videre som toer, så skal vi møde Argentina. Åh, fuck. Okay, så der er ikke meget håb for Danmark til den her VM, kan jeg godt mærke. Vi trykker bare på Argentina, og så siger vi bare, ja, okay. Fordi lad os nu realistisk. Hvis vi går videre, bliver det som toer. Og Argentina kan ikke flop i gruppe D, det kan de ikke. Satan, okay, det vidste jeg ikke, at vi skulle møde. Nå, jo. Brasiliens vej, det skal være nemt for Brasilien, skal det ikke? Tyskland, det bliver nok den nemmeste kamp. De må aldrig have problemer med hold som Schweiz. Belgien, Colombia, Belgien skal vise sig nu, og det tror jeg også, de gør. Polen, England, jeg har ikke tillid til det her. Jeg synes, Polen, England er en lortekamp. To hold, man aldrig ved, hvor de har hinanden. Åh, den er svær. Jeg kan ikke have tillid til England, og de har aldrig vist noget. De har ikke nogen til at skabe deres chancer. De har jo ikke udtaget Shelby eller Wilshere. Så hvem skal lave assist? Jordan Henderson? Jeg har ikke nogen fedus til det England hold, sorry. Vi ser Polen. Så har vi Spanien, Frankrig, Rusland, Argentina, Brasilien og Brasilien, Belgien og Tyskland, Polen. Hvis jeg kan se nogen af de her kampe til VM, så er jeg tilfreds. Frankrig skal slå Spanien. Nu har jeg sagt, at jeg rater ikke Spanien. Jeg i hvert fald ikke tror, de når psykolangt. Og alligevel så har jeg dem til en kvartfinale ud for erfaring og sådan noget. Så de kan bare et eller andet, det må man give dem. Frankrig til at vinde. Argentina, det bliver endestation for Rusland. Jeg har dem til noget langt, fordi de er hjemmehold. Og jeg har et eller andet hold, skal kunne overraske noget langt. Lad os sige, det bliver Rusland. Og det er ikke fordi de er specielt gode spillere, det er egentlig bare for at prøve noget nyt. For jeg ved, at alle sikkert bare har Rusland til at ryge ud, den forholdsvis hurtigt. Men Argentina slår ud. Brasilien, Belgien. Åh, det kunne være flæbet at sige Belgien her. Det kunne jeg godt overveje. Fordi jeg ved, alle der sidder og sidder med nu, alle der har lavet den, altså, som selv er nået hertil, de vil uden tvivl sige Brasilien til at slå Belgien. Men det er nok godt bare, fordi Brasilien er så gode. Nej, fint, jeg siger Brasilien. Jeg overvejede lidt Belgien, men jeg siger Brasilien. De har bare de der individualister. Og det har Belgien også jo. Men spørgsmålet er, hvor godt velspillet Belgien er, fordi Brasilien er rimelig godt velspillet. Og det ved jeg ikke, hvor meget Belgien er, så vi siger Brasilien. Tyskland skal slå Polen, og så er vi frem til semifinaler. Frankrig, Brasilien, Argentina, Tyskland. Lyder meget realistisk. Frankrig, der har en fuldstændig sindssyg trup, når du kan undlade at udtale spillere som Lacazette, Rabiot, Martial, Payet osv., så har du en god trup. Brasilien har individualister som Neymar og sådan noget. Velspillet hold, solid på alle punkter, men jeg siger, at Frankrig tager den allerførste finalplads og slår Brasilien ud i semifinalen. Argentina, Tyskland. Puha. Det er vel en gentagelse af VM-finalen, er det ikke? Det tror jeg, det er. Jeg tror faktisk også, at vi siger farvel til Argentina også bare. At jeg overhovedet har Argentina er faktisk heldig med lodtrækning. Danmark, Rusland, sådan efter de går videre fra gruppespillet. I ikke en nem gruppe, men ikke den sværeste. Så det gør vi lige når til semifinalen, men det er simpelthen for mange individualister på et hold til, det overhovedet kan fungere. I hvert fald mod et hold som Tyskland, som er synonym på kompakthed. Så vi tager Tyskland og får derfor en finale, der lyder på Frankrig mod Tyskland. Og vinderen bliver... Åh, den er godt nok svær. Jeg siger... Og Frankrig, det tabte finalen i 16. Men Tyskland var ikke engang i den. De har fået spillet frem som Werner og Goretzka siden da. Og Frankrig kører på meget af de samme kræfter, som selvfølgelig er blevet bedre. Og så måske en Lemar, der kom frem. Varane er blevet bedre. Umtiti er blevet bedre. Mbappe er blevet bedre. Griezmann er blevet bedre. Og er Werner klar til at præstere på den højeste scene? Kan Mesut Özil følge med i det høje tempo? Jeg siger, Frankrig vinder VM 2018. Tillykke, Frankrig. Der er sikkert mange, der har nogenlunde det samme med, at Frankrig skal vinde, Tyskland skal vinde. Måske noget eller den samme top 4. I hvert fald, jeg vil gerne høre, hvad dit bud bliver på, hvem vinder VM 2018.
hvor langt når Danmark? Og hvis du har et bud på en eller anden spiller, der kan gå ind og overraske, bliver det nye navn, bliver det nye Ramos Rodriguez fra 2014, smid en kommentar med det hele i kommentarfeltet. Smid like på den her video, der sikkert blev alt for lang. Kun lidt en smid like, er du ny, abonner, og så ses vi næste gang. Hej hej.